funktion, den skal finde stamfunktionen af, og det gør ved at sige store f af x er lige med, og så bliver det her ln af x plus e i x, fordi det ændrer sig, plus k. Så skal vi finde stamfunktionen, som går igennem punktet 3,2. Det gør ved at sige, ja, 2 er lige med, ln til 3 plus e i tredje plus k. Og det giver lige med minus 19,18 lige med k. Vi ved, at stamfunktionen til f af x, som går igennem punktet 3,2, kommer til at hedde ln til x plus e x minus 19,18. Bum. Og så skal vi finde en tangent til funktionen f af x, så vi siger tangent, der går igennem punktet. Tangent er i punktet. Det var 2,3, og det er hårdt. Og så gør vi det samme, hvor vi skal finde k, så vi siger 3 er lige med. Eller 2 plus e i anden plus k. Så kommer der til at stå, det gav minus 5,9, fordi man regner de der to ud, og så trækker man fra 3 er lige med k. Så kan man k, som kommer til at stå x er lige med. Minus 9. Og så skal vi finde a og y til, som vi siger, store f af 2, fordi det er vores x-værdi, er lige med. Så kommer vi til at sige ln til 2, som er plus e anden. Plus, der er minus 0,9. Så får vi 2 lige med. Det giver 3. Nu er nede på GeoGebra. Yes. Så er den næste, som bare var almindelig f af x. Lige med, så kommer til at stå en kant, når vi sætter 2 ind på x's plads. Plus anden, og det har vi fået til, og så skal vi stå 2 ind. Så er det 2 er lige med, og den fik vi til 7,9. Yes. Så det kender vores a-værdi, som er 7,9, 9,9, og x-værdi, som var 2, og y-værdien, som var 3. Og så skal vi bare finde b, og så gør vi isolere b i den lineære funktion, så vi siger y til 3, y gange 2 plus b, og så kommer det til at stå 15,8, så det kommer til at stå minus 12,8 er lige med b, og derfor kommer funktionen til at hedde og tangent t af x er lige med vores a er 7,9x plus minus 12,8, som var tangenten til funktionen. Og så skulle vi finde ud af, om der er eventuelt bare andre tangenter med sammenhæng, så vi sagde x er lige med, og hældningen, som var 7,9, for at finde ud af, om der var andre. Og der fik vi 3 muligheder. Den ene var 2, som vi havde før, og så fik vi en, der hed x i 0,149. Og vi fik også en anden en, men den var så lille, at den var ikke defineret. Yes, og så regnede vi i GeoGebra, at
tangenten så kommer til at hedde 2x er lige med. Og den fik vi til 7,9, fordi det er en sammenligning som før. X plus, og så er det 7,1. Yes.